mutanten! Har vi et eksempel på meiose, som er nedarvning af kønskromosomer. En kvinde indeholder 2 kønskromosomer, 2 X-kromosomer, og en mand indeholder 2 kønskromosomer, et X og en Y-kromosom. I ægcellen tilføres derfor et X-kromosom for kvinden, og for manden enten et X eller et Y-kromosom via sædcellen. Bliver det et X-kromosom, der tilføres via sædcellen, bliver barnet til en kvinde, og et Y-kromosom, der bliver barnet til en mand. I dette nedavlsskema ser vi en dominant nedavlssygdom. Hvis man ser på fase 1 i forældrene, ser vi, at kvinden, den runde, er heterozygot for sygdommen, i og med at de kan få et rask barn. Da de 2 børn er syge, får de også syge børn, men de er også heterozygote, så de har mulighed for at få et rask barn. På nedavlsskemaet ses det, at det er afbildet en recessiv sygdom, fordi at i øverste tilfælde F1 er kvinden bærer af sygdommen. Det kunne fx være farveblindhed eller en blødsygdom. Det ses også, at sygdommen sidder på X-kromosomet, fordi at hvis sygdommen er til stede hos det mandlige afkom, så kan X ikke erstattes af et andet X, fordi at man har et X og et Y, så derfor vil den altid komme til udtryk, hvis den er til stede.